Hej så alle sammen, og endnu en gang velkommen til Danish Fireworks. I dag der laver jeg lige lidt raket-test for jer, så bare se med. Vi starter med en moon, eller ikke en moonflash, en salut-raket. Eller vi starter med 2 af dem. Så ja, der kommer den første i hvert fald. Så tager vi den anden salutraket. Så tager vi en himmelbjerget raket, og dem har jeg 3 med ud af. Jeg ved ikke om de er forskellige, det håber jeg. Så tager jeg en Dark Spirit raket fra raketsortiment. En kugleraket. Så tager jeg en cylinderraket fra Dark Spirit raketsortiment. Der var den. Så tager vi endnu en kugleraket fra himmelbjerget af. Så tager vi endnu en kugleraket for et Dark Spirit raketsortiment. Så tager vi en raket fra, som jeg har fået gratis. Så tager vi endnu en raket fra himmelbjerget af. Så tager vi en raket fra Dark Spirit raketsortiment igen. Så er det sidste raket for den her video, og jeg vil bare sige mange tak, fordi I så med, og håber I vil se med i næste video. Det er en cylinderraket fra Aalborg Fyrværkerifabrik.